At skjule sin synd fører ikke til held, men med kendes og slippestand finder man noget. Hvis de, der skjuler og undskylder deres fejl, kunne se, hvor Satan fryder sig over dem, hvor han spotter Kristus og de hellige engle over deres færd, ville de skynde sig at tilstå deres synder og skaffe dem af vejen. Satan arbejder gennem karakterfejl på at beherske hele sindet, og han ved, at han vil få held med sig, hvis disse fejl holdes ved lige. Derfor søger han hele tiden at bedrage Kristi efterfølger med sine skæbnesvangre spidsfindigheder, som de ikke kan klare. Men Jesus bønfalder på deres vegne med sine sårede hænder og sit brudte legeme, og han siger til alle, der skal følge ham, min nåde er der nok. Tag mit åg på jer og lær mig, til jer tak sagt modig og ydmyger hjerte, så skal jeg finde hvile for jeres sjæl. For mit åg er gavnligt, og min byrde er let. Lad derfor ingen anse sine fejl for uhelbredelige. Gud vil give dem tro og noget til at overvinde dem. Vi lever nu på den store forsoningsdag. Når øverste præsten i den forbilledlige tjeneste gjorde soning for Israel, skulle alle rense i deres hjerte med anger og ydmyge sig for Herren, for de ikke skulle lukkes ud fra folkets midte. På samme måde skulle nu alle de, der vil have deres navne stående i livets bog, i løbet af de få dage, der er tilbage af deres prøvetid, ydmyge sig for Gud i sår og synd og med sand anger. Det skal være en dyb, inderlig selvrensagelse. Den overfladiske, sårløse indstilling hos mange bekendende kristne må bort. Alle, der ønsker at undertrykke de onde tilbøjeligheder, der søger for overtaget, står over for en alvorlig kamp. Forberedelse kræver en individuel indsats. Vi frelses ikke gruppevis. Det ene menneskes renhed og hengivenhed erstatter ikke mangel på disse egenskaber hos det andet. Skønt alle folk skal dømme sig Gud, undersøger han hvert enkelt sag nøje og indgående, som var han den eneste menneske på jorden. Alle og enhver skal prøves og findes uden fejl eller lyde af nogen art. Højtidelige begivenhed er forbundet med dens afsluttende forsoning. Store ting står på spil. Nu afsiges dommen i helligdommen. Dette arbejde har stået på i mange år. Snart, ingen ved hvor snart, når der frem til de levendes retssager. I Guds frygtindgydende nærværelse skal vores liv være genstand for undersøgelse. Nu gælder det frem for alt for hvert menneske at følge frelsens påmindelse. Pas på, vær overvågne, for I ved ikke, hvornår tiden er der. Hvis du ikke vågner op, vil jeg komme som en tyv, og du skal ingenlunde vide, i hvilken time jeg kommer over dig. Når undersøgelsesdomstolens arbejde er forbi, har alle fået sin skæbne afgjort til liv eller død. Prøvetiden er forbi, kort før Herren kommer i skyerne. Kristus siger åbenbaringens bog, i det han ser frem til den tid. Lad den, som gør uret, blive ved at gøre uret, og lad den urene blive ved at leve i urenhed, og lad den retfærdige blive ved at øve retfærdighed, og lad den hellige blive ved at leve helligt. Se, jeg kommer snart, og jeg har mit løn med mig for at gengælde enhver, eftersom hans gerning er. De retfærdige og de gudløse skal stadig leve på jorden i deres dødelige tilstand. Mennesker skal plante og bygge, spise og drikke, uden bevidsthed om, at den endelige og uigenkaldelige afgørelse er truffet i helligdommen hist oppe. Da Noah gik ind i arken før syndfloden, lukkede Gud efter ham og lukkede de ugudelige ude, men folk, der ikke vidste, at deres dom var afsagt, fortsatte deres sorgløse, forlystelsessyge liv endnu i 7 dage og gjorde sig lystige over advarslen om den forestående dom. Sådan skal det også gå ved menneskesøndens komme, siger frelseren. Sagte, ubemærket, som 20 om natten, kommer den afgørende time, der markerer afgørelsen af et hvert menneskes skæbne, den endelige tilbagetrækning og tilbud om noget til skyldige mennesker. Våg derfor! Lad ham ikke finde jer sovende, når han pludselig kommer. Det er fare på færre for dem, der bliver trænet af at våge og hengiver sig til denne verdens tillokkelse. Mens forretningsmanden er optaget at tjene penge, mens dens forlystelsessyge søger fornøjelser, mens modedamene ved at pynte sig, kan det ske, at timen kommer, da hele jordens dommer afsiger dommen. Du har vejet på vægten og fundet for let.